Hej, velkommen til. Jeg vil kort fortælle dig om Akasha Healer uddannelsen, om mig selv og hvad du kunne få ud af en sådan uddannelse. Kort kan jeg fortælle, at jeg har 16 års erfaring i Akasha-arkiverne, og da jeg startede med at lære mig teknikken, så var det fordi, at den havde skabt så revolutionerende effekter for mig selv og familiemedlemmer. Og jeg tænkte, okay, jeg var lige stoppet i min musikkarriere. Okay, hvis jeg skal lave noget andet. Det her, det er så magisk, at det her, det må jeg lave. Jeg havde lidt af angst, og havde fået betydelig forandring i den angst. For ikke at sige, at jeg stoppede med at have angst. Udover synes jeg, at det, som jeg kunne tilbyde andre, var så magisk. Og jeg har arbejdet med healing i 35 år, siden jeg var 14. Healing og meditation, og det var aldrig noget, jeg havde tænkt mig, at jeg skulle lave professionelt. Det var bare noget, jeg gjorde for mig selv. Men da jeg stødte på den her teknik, så tænkte jeg, det her, det er for vildt. Fra det øjeblik, jeg begyndte at tilbyde det til andre, begyndte jeg at møde folk, der oplevede lige så vilde effekter. Og på et tidspunkt, da jeg havde haft klienter i en årrække, så startede jeg med at træne andre op i det. Jeg har nu uddannet omkring 140 Akasha Healere, som har de samme resultater som mig helt fra starten. Og det her er som sagt en magisk teknik, hvor vi kan gå ind i de programmer, så at sige, kan man sige, der ligger i menneskets blueprint. Så det liv, du lever lige præcis nu, det er skabt ud af det blueprint, som ligger i dine Akasha-arkiver. Der kan ligge i dine Akasha-arkiver noget udtjent karma, som skaber dit liv, men den her karma, som er udtjent, den er faktisk ikke nødvendig at have mere, men der kan være et behov for, at den lige bliver set, for at du ordentligt kan slippe den. Og det er det, som en Akasha Healer gør. Vi går ind og finder karmaen, og så ser vi den for dig, og formidler den til dig, så du kan slippe den. Og så vil dit liv, som det er nu, helt automatisk transformere sig. Det vi også kan gøre ind i Akasha-arkiverne, det er at finde særlig interessant viden om din sjæl, om din sjæls essenser, om dine evner, om dit livsformål, og så videre, så videre. Vi kan faktisk læse om hvad som helst i Akasha-arkiverne. Hvis du mærker en dragning på Akasha-arkiverne, så er det som regel et tegn på, at du allerede har nogle evner for at kunne gå derind, og at der ligger noget til dig derinde. Der er mange, der spørger mig, inden de kaster sig ud i Akasha Healer uddannelsen, er det noget, jeg kan finde ud af? Er det for mig? Og derfor tilbyder jeg helt gratis, helt uforpligtende samtaler, hvor vi kan tale om det egentlig er for dig. Fordi det er lige så vigtigt for mig, at hvis du går i gang med den her uddannelse og investerer i dig selv på den måde, at det rent faktisk er noget, du gennemfører og er glad for. Det vildeste ved den her uddannelse, det vildeste ved det, du lærer, det er, at du kan lave magi. Det er, at du kan se menneske efter menneske fuldstændig transformere sig. Jeg uddanner også almindelige healere, altså i almindelig energihealing. Det her, det er ikke almindelig energihealing. Det her, det er en reprogrammering af dine Akasha-arkiver. Healing, der arbejder vi sådan med energien. I Akasha Healing, der går vi ind og omprogrammerer oplysninger, som så leder til transformation. Noget af det, der også er helt vildt fantastisk ved at være Akasha Healer, det er al den frihed, du får. Fordi faktisk for at lave Akasha Healing, der behøver du ikke at møde din klient på noget bestemt tidspunkt. Du behøver ikke at møde dem fysisk. Du kan gøre det, hvis det er din præference. Hvis du har sådan, jeg kan bedst lide at arbejde rent fysisk, så kan du gøre det. Men noget, der tiltalte mig, det er, at jeg kan sidde i princippet, hvis jeg er vågen midt om natten, så kan jeg sidde og lave en Akasha Healing, eller jeg kan sidde i Thailand og lave en Akasha Healing helt tidsmæssigt forskudt fra alle andre. Og så kan jeg egentlig enten lave en skriftlig session, hvor jeg sender klienten oplysningerne. Jeg kan også følge op med en samtale. Jeg kan også ende med at have en Zoom-samtale. Eller jeg kan mødes med dem i virkeligheden. Jeg gør egentlig, og gennem de 16 år, jeg har beskæftiget mig med det, har jeg
hele tiden gjort det lidt forskelligt. Grundlæggende og gennemgående, så for mig handler det her frihedsaspekt er så fantastisk for mig. Det vil sige, når jeg også har været afsted på familieferie, så har jeg altså bare kunne sådan sætte mig ned en time eller 2 om dagen, eller når jeg har lyst, med en kop kaffe, kigge ud over vandet, og så lige sidde og lave en akasha clearing. Og det, som det også giver mig, udover at jeg kan tjene penge på min ferie, på noget jeg elsker, det er, at jeg lige, når jeg sidder og laver akasha clearinger, så kommer jeg ind i en meget høj vibration. Og det vil sige, når jeg kommer ud til min familie, efter at have siddet og lavet sådan en session, så er jeg bare, som om jeg bare har haft mig tid, der har givet mig den bedste energi, og jeg har forbundet mig med mit powerstick, som gør, at jeg er meget bedre til at være mig. Så faktisk er det sådan, så jeg faktisk helst ikke vil undvære den der tid. Det kan være, at du har en praksis i forvejen som selvstændig. Du kan blande det med dine andre teknikker, som du har. Det er noget, vi også vil kunne tale om i en samtale. Noget, der er vigtigt for mig, det er at lave mange forskellige ting, så livet hele tiden er spændende, og jeg kan beslutte mig, hvad vil jeg lave i dag? Og der er rigtig mange på uddannelsen, der er zoneterapeuter, nomologer, psykoterapeuter, coaches på alle mulige måder. Så supplerer det hinanden så godt, så hvis du har andre uddannelser. Ja, jeg har også psykiatriske sygeplejersker, som ikke direkte sidder og laver akasha healinger med dem, de arbejder med, men de har den her viden med ind. De kan gå ind og læse forskellige ting i situationer, som er enormt gavnlige for dem i deres arbejde. Og ikke mindst, så når du sidder og laver den her type arbejde, så støtter det dig i din egen vækst. Altså hvis jeg havde taget den her træning alene for min egen skyld, havde det betalt sig ind så enormt mange gange. Men derudover så har jeg også kunne gøre det på mine børn alene. Og vi tæller om, hvor mange gange vi går ind og clearer ting, der fuldstændig forandrer deres liv, støtter dem i nogle svære situationer. Det er noget af det vildeste for mig, og nu fortæller jeg dig lige noget ret vildt. Og det er, at siden jeg var barn, har haft tendens til at tiltrække det, der kaldes negative entiteter, klæbeånder, i forskellige negativitetsgrader. Nogle gange, især da jeg var teenager, var det virkelig slemt. Og jeg var hos en healer, der heldigvis hjalp mig, efter at have haft sådan nogle i et halvt år, hvor jeg slet ikke sov mere end et par timer om natten. Det er så en historie for sig selv. Men jeg vil bare sige, at en af de vildeste ting, jeg har fået med, det er, at jeg har kunnet arbejde med årsagerne til, at jeg tiltrækker de her. Og det vigtigste, når de kommer, så kan jeg registrere dem med det samme, og jeg kan fjerne dem med det samme selv, lige så snart jeg opdager, at de er der. Og det tager ikke mere end 1 minut, 2 minutter at gøre det her. Jeg fandt også ud af, hvor mange mennesker, der går rundt med de her såkaldt klæbeånder, uden at vide det. Men bare faktisk føle sig virkelig lav energi, super dårlig humør. Det er selvfølgelig meget nedslidende psykisk og fysisk at have sådan en siddende. Så det kan være meget forskelligt, hvilke effekter man har. Det har været noget af det mest empowering for mig. Kan der blive for mange akasha healere? Prøv at høre. Da jeg startede for 16 år siden, så var der ikke nogen akasha healere i Danmark. Jeg har fundet ud af i Svinger, og der også var folk, der havde med akasha at gøre, men det var på en anden måde. Det var bare for at sige, det er fuldstændig anderledes nu. Der er flere og flere, der er fuldstændig op at køre over det, og bare gerne vil have en akasha clearing. Der er meget interesse for det. Der er meget søgning på det, og der er brug for flere akasha healere. Ja, altså det fedeste for mig ved det her job, det er glæden ved, at folks liv, det forandres fuldstændig. Altså på enten var det samme, eller på få uger. Oftest bare efter første session. Ikke altid. For mig selv og mit eget vedkommende to sessioner. Der var meget at rydde op i. Det er vildt at se, hvad der sker med folk. Og hvordan de siger, okay, jeg havde en fod, der ligesom var sådan her, og så det er folk, der har arbejdet med angst. Det er folk, der arbejder, der er en, der siger, hun trænede sig op fra en blodprop. Altså fibromyalgi,
angst, stress, alle mulige af de her problemer, som vi har i livet, de skyldes jo noget. Så det, at vi går ind og ser årsagen bagved, og formidler den, og forløser den. Og hvis du er i tvivl, om du vil kunne lære det, så tal med mig, og jeg vil meget gerne hjælpe ved også at tune ind, og se, hvad dine evner og muligheder er. Ja. Jeg tilbyder forskellige typer Akasha-træning i forskellige niveauer, men sådan mit mest populære, det er Akasha Vejleder og Healeruddannelsen, som er en omfattende online-træning. Du lærer meget om chakras, programmer, entiteter, tidligere liv, forskellige typer sjælsessenser. Det mest fantastiske er, at du behøver ikke at være clairvoyant i forvejen for at kunne lære det her. Det, der så sker med folk, når de bruger den teknik, det er, at den åbner til deres evner. Hvis du synes, det her lyder som noget for dig, at du bare har lyst til at udforske lidt mere i det, så hold dig ikke tilbage på at skrive til mig, stil dine spørgsmål, book en uforpligtende, gratis samtale med mig. Jeg vil elske at tale med dig om det her. Det er det fedeste at tale om. Dine muligheder. Vi ses.